Hej, mit navn er Charlotte Brav, og jeg er stresscoach og healer. Jeg har simpelthen specialiseret mig i kroppens stress og smerter, fordi lige præcis de to ting er meget, meget nært beslægtet i den måde, de arbejder inde i kroppen på, og naturligvis også i den måde, de arbejder i vores sind. I dag vil jeg give dig et lille tip om, hvordan du bliver i dig selv. For jeg opdagede nemlig for rigtig, rigtig mange år siden, at når jeg var ude at handle, så havde jeg det simpelthen. Jeg kom hjem, jeg var træt, jeg var udgørt, jeg var fuldstændig mast. Og jeg opdagede også, at når jeg sad over for andre mennesker, som var stressede for eksempel så havde jeg spist frokost med min tidligere chef en dag. Jeg havde det fint, jeg havde okay dag, det gik rigtig stille og roligt. Men efter frokost, der havde jeg fået stress. Jeg var helt oppe at køre, jeg troede ikke, jeg kunne nå alt det der, som jeg skulle nå den dag, og det gik op for mig. Det var ikke mit, det var min chefs. Og fra den dag, der begyndte jeg at blive mere bevidst om, hvad der var mit, og hvad der var de andres. Og jeg gjorde det simpelthen ved, at jeg øvede mig, hver gang jeg gik ind i et supermarked. Så tjekkede jeg lige, hvordan er min tilstand? Hvordan har jeg det lige nu? Men jeg har det faktisk okay. Jeg er i ro. Jeg skal bare ud og handle. Og så kunne jeg gå igennem supermarkedet og tænke, jeg skal glad ind, og jeg skal glad ud. På den måde, der lærte jeg at bevare min tilstand og indre ro. Og derfor så havde jeg meget nemmere ved at være glad. Havde meget nemmere ved at give til dem, som jeg gerne ville give til af mig. Så det er simpelthen dagens tip i dag til dig, som også opfatter rigtig, rigtig meget om, hvordan andre har det. Hvad de udstråler. Hvad er det lige for en energi, du bliver mødt med af andre. Jamen, tjek lige ind i dig selv. Hvordan har du det egentlig selv? Tag et par dybe indåndinger. Gør det, inden du skal ud og handle. Lav et lille mantra for dig selv, som jeg gjorde, som hed glad ind, glad ud. Det kan også være det, du skal sidde og tænke på, inden du går ind på din arbejdsplads. Lige bruge 2 minutter i bilen, eller være lidt længere om at parkere cyklen. Og bare lige tage de her 5-6 vejrtrækninger, hvor du lige forbinder dig selv med dig selv. Få fat i din jordforbindelse. Få fat i at tænke, jeg er sgu da okay. Det kan godt være, at de kommer med alt muligt til mig i dag. Men grundlæggende dybt inderst inde, der er jeg bare glad og tilfreds. Passer mit arbejde så godt jeg kan. Jeg kan ikke gøre ved, at rammerne de bliver ændret konstant deroppe. Det er der nogle andre, der står for. Så glad ind, glad ud. Hold fast i dig selv. Hej.